Vi har for meget lang tid siden lavet noget med Ole Slot. Han er en eller anden form for Ole opfinder og har lavet alt muligt himmel og jord. Han har forskellige handicap, og det har han bearbejdet på en helt fantastisk måde. Og Ole, dine handicap, hvordan går det med dem? Ja, altså, mit største, kan man, altså jeg har sklerose, og det største problem, det er min gangfunktion. Og det må jeg jo erkende, at den er gået lidt ned ad bakke her det sidste halve år, og det skyldes højst sandsynligt min dovenskab. Du kan ikke bruge corona som undskyldning, fordi det handler bare om, at du kan gå i din lejlighed frem og tilbage 2.000 gange. Ja, men det, altså, det, er jo også, det kan jo godt være corona-relateret, fordi når coronaen den har været her, jamen, så sker der ikke en skid, og jamen, hvad skal man så løbe efter? Ja. Så er det nemmere bare at sætte sig på sin flade og se noget tv, eller arbejde lidt på computeren eller noget andet. Men det er jo lige præcis den holdning, du har, at du vil ikke sidde. Det er derfor, du klarer dig så godt. Det er jo fordi, du siger, jeg vil ikke sidde ned. Jeg vil ikke sidde stille, fordi jeg vil bevæge mig. Ja, ja, men en gang imellem kan man jo godt falde i. Jo. Ja, ja. Men du har fået påbud af dine børn, eller af din datter i hvert fald, ja, at du ikke må komme ud uden en stok. Hvornår skal du have rollator? Det skal jeg forhåbentlig ikke. Nej. Hvorfor må du ikke gå uden stok? Jamen, det er jo fordi her i det sidste, altså over vinteren, at nok været, har jeg haft et par interessante styrt. Altså det ene, der fik jeg jo et sæveøje, som var ret dramatisk. Og da det så havde lagt sig, jamen så snublede jeg rent faktisk op på et plejehjem. Og så for ligesom at redde situationen, så prøvede jeg at løbe den op, men det var så med fuld fart hovedet ind i en dørkarm, så jeg flækkede altså herop, så jeg røg på sygehuset og fik 7 sting. Så derfor, så siger hun, nu... Så må jeg ikke gå uden. Nej. Og ja, en gang imellem kan det godt være, at jeg har den måske med, men så lad være at bruge den så meget. Ja. Men det svinger sådan lidt, og det er jo... Altså, jeg kan tydeligt mærke det. Det er simpelthen min dovenskab, der gør, at jamen, så bliver jeg lidt mere usikker. Så hellere komme på skadestolen og blive syet sammen, end at gå rundt med den? Som udgangspunkt, ja, fordi det er sgu nemmere at gå uden, fordi så kan man sgu lige fare derhen og derhen og der. Ja. Selvom far, det er måske lige over kanten at sige, ikke? Men... Det tager 3 sekunder at tage stokken og gå med, og det tager 2-3-4 dage at få hele øjet og hovedet. Ja, men det der, det er jo, at man går på en helt anden måde, når man bruger stokken. Og det gør jo så også, at det ikke udfordrer balancen, og det vil sige, at balancen bliver dårligere og dårligere, ja, i stedet for at man hele tiden ikke engang træner sin balance. Ja. Så du har lavet en lille bog med undskyldninger? Nej, det kan man ikke kalde det, ja. Det var sådan set bare for ligesom at fylde et eller andet ind i dagen. Og så, ja, jamen det startede med, at jeg faktisk, jeg ved ikke rigtigt, men så digte jeg en eller anden lille historie ind i hovedet, hvor man vågner op ved, hvad er det, Perleporten, så op på Sankt Peter der, ikke? Og er sådan helt forvirret og kigger rundt, ikke? Og så står der et par sandaler, ikke? Nå, dem fik de ikke med, da de slæbte af med ham. Og så var det sådan set starten på projektet. Fordi det synes jeg sgu ikke, det var sgu en meget sjov historie, ikke? Og så analyserede jeg lidt på det, ikke? Og tænkte, jamen, det var jo sådan set en, der sådan vågnede lige pludselig, ikke? Og var derhenne, ikke? Og så kom jeg på ideen med at lave en bog om, kan man sige, lidt om religionen, altså en religionsbog, for vi har jo, når vi er til konfirmation, jamen hvad skal man give? Det eneste, de ønsker, det er penge eller et eller andet, der koster spidsen af en jetjager, som man ikke fatter en meter af. Altså det der med bog, det er sgu ikke rigtig så populært mere. Og jeg tænkte, jamen jeg vil skrive en bog til netop konfirmanden, til konfirmationsgave.
Og så er der jo så en, som har læst den, som også siger, at man måske endda burde læse den, før man bliver konfirmeret, som sådan en forberedelse, ikke så? Og så fandt jeg så på at lave den her bog om drengen, der hedder Anton, der skal konfirmeres. Og så tog jeg så sådan en 14-års hat på, som jeg har, ikke? Altså ligesom Georg Gearløs, der er sådan en tænkehat. Og så prøvede jeg at huske tilbage fra dengang, man var 14 år. Det der religion, det var i hvert fald ikke skide interessant, vel? Det var bare nogle gamle mænd, der været rundt i ørken med en stok og sådan noget. Og så prøvede jeg at tilpasse et eller andet, som kunne... Og hvad er interesseret drenge? Jamen, det er jo lidt sjov og ballade, ikke? Og måske lidt piger og sådan noget, ikke? Og så prøvede jeg sådan at putte det ind i bogen, ikke? Og skrive den så. Og temaet, det gennemgående tema, det er jo, at han får den der dødssyge bog fra præsten. Og så, jamen, den kan jeg lige, når jeg går i seng, ligge og læse. Og så taber han den i hovedet, og så vågner han altså op i... eller inde i bogen, der hvor han er kommet til, ikke? Og første gang han oplever det, jamen der vågner han altså i Edens have, og der står en nøgen mand og kigger på ham. Ja, hej, jeg hedder Adam, hvem hokker er du, ikke? Og så oplever de jo så forskellige ting i Edens have, og på et tidspunkt så kommer altså parkbetjenten, fordi de er begyndt at ryge, så bliver de smidt ud af parken, og så vågner han så i sin egen seng, og er helt fortumlet og forvirret. Og så kører historien så ellers sådan. Og ja, så på et tidspunkt så til konfirmationsforberedelsen, så er der så en fra en anden skole, som han bliver lidt forelsket i. Og pudsigt nok, så ligner hun jo faktisk hende, Eva fra Bibelen. Og hun hedder også Eva. Så det er sådan... Lejede lidt med det, ikke? Jeg har læst hele bogen, og jeg er vildt imponeret af, så nemt den er at læse. Men hvordan får man unge mennesker, der har deres iPad, deres iPhone, til at læse noget så røvsygt som noget papir? Jamen, papir, det er så... Papir behøver jo ikke at være røvsygt. Altså en 100 kroneseddel eller en 500 kroneseddel, det er heller ikke røvsygt. Ja, nej, det er rigtigt. Altså, hvad vil du helst have, 500 kroner eller et bankkort, hvor der står 0 kroner på? Det var en god idé. Så man køber en bog til konfirmanden, og så lægger man en seddel ind i. Og så siger man, så du den der 500 kroneseddel, ja? Og så skal man hen til at læse. Ja, så kan man så sige, så kan du lægge den bag, så man først får, når man har læst bogen, får præmien 500 kroner. Ja. Har du overvejet at få den indtalt, så man kan høre den på de sociale medier? Eller er det for dyrt? Måske, jeg ved det ikke. Altså, jamen, jeg kan jo selv læse den op, så den skulle. Ja. Hvor kan man købe den henne? Jamen, den kan du købe på de fleste netbutikker, blandt andet sådan noget som Saxo. Ja. Det er et lille forlag, der har udgivet den. Ja. Hvordan har du fået dem til det? Jamen, det var lidt en hård kamp, for der er jo gået nok et år eller halvandet eller sådan noget, fra vi startede. Ikke? Men så fik de så en ny redaktør, og hun var åbenbart vildt begejstret for den, så gik det lidt nemmere. Men det er jo svært, fordi når man ser det udbud af bøger, der kommer i dag, det er jo kolonormt. Ja, men det er jo også derfor, at man kan sige, at det her det er jo ligesom en niche, ja. Hvor mange bøger kan man finde på at købe til en konfirmand, eller en på 12, 13, 14 år, der skal have sådan lidt. Altså, nu kan man sige, altså religion, det er jo så et spørgsmål, om det er det, der er interessant. Men det er jo, at det er jo en stor del af vores kulturarv. Der er jo mange ting i hverdagen i dag, som vi kan hente direkte tilbage fra Bibelen. Hvorfor er det uheldigt at være 13? Hvorfor er det uheldigt tal? Hvorfor må man ikke være 13 til bord? Jamen, det kommer jo fra Bibelen. Ikke? Og der er jo en masse andre detaljer. Ikke? Og så er der nogen, så har jeg jo brugt en fantasi til også sådan der.
at tviste sandheden en lille smule, ikke? Altså for eksempel, så er det jo faktisk også Gud, der har opfundet hjulet, fordi han har lavet sådan en skateboard til at komme ned fra Sinai-bjerget, fordi han var træt af at gå op og ned af det bjerg hele tiden, så han lavede sig sådan en skateboard, og så i starten bumpede det jo lidt, ikke? Og så fandt han også ud af, hvis nu at de der klodser, der var nedenunder, de var runde og kunne dreje rundt, jamen så gik det lidt bedre, så gik det mere jævnt. Så der er sådan både sandhed og lidt fis og ballade. Jamen, det er meget skægt, du nævner det der, fordi mange steder i bogen, der er jeg imponeret over, at en gammel, tusind gammel mand er i stand til at skrive, ligesom de der unge mennesker tænker, og med deres... Nå. Hvad er det for en tusind gammel? Vi skulle have sat et spejl op. der tænker med de der unge mennesker, så hvordan de gør og sådan noget. Fordi der er rigtig mange eksempler i bogen, som rammer de unge mennesker og deres hverdag. Og det må være det, som vi synes er rigtig spændende at læse om. Jamen, det er jo... Altså, det er jo nok bare en, kan man sige, bekræftelse på mine forældre. De havde ret. Du bliver sgu aldrig voksen, Ole. Men har det godt? Ja, det synes jeg da. Ja. Så. Der er nogen, som du fortalte, at der var nogle damer, som var kommet over konfirmationsalder, som havde læst den flere gange, fordi de syntes, det var så spændende. Mm. Fortæl mig det. Ja, men altså... En, som jeg har sparet godt med, det er jo, som vi begge to kender, Lotte Rishold. Hun har virkelig også, man siger, skubbet på, fordi hun fik jo altså det første manuskript, før den var udgivet. Og så har hun jo så fået bogen og læst den, og nu sidst jeg snakkede med en fortæller, at hun overvejede at læse den igen. Den. Og så har jeg jo min mors gamle veninde på 87, som ellers er sådan forholdsvis religiøs og går i kirke og sådan noget. Ikke? Hun har læst den 4 gange, og som hun siger, jamen, hver gang så oplever hun jo faktisk nogle nye sider. Så selvom der er fis og ballade, kan den godt kombinere med religionen og den indstilling, man har der. Den anden måde at få religionsundervisningen ind på? Ja, altså, jeg vil nærmere sige, at det er, hvordan... Altså, for mig er religion spørgsmålet om at opføre sig ordentligt. Ja. Dybest set, ikke? Altså, opføre dig ordentligt, ikke? Jamen, det er jo dybest set vortids missionær, ikke? Det er dem, der siger, jamen, opdør dig dog, tal pænt, ikke? Ja. Jamen, det er jo sådan set... Respekt for andre. Det er jo det, ikke? Ja. Og så kan vi jo kalde det religion, og vi kan kalde det islam, og vi kan kalde det kristendom, og vi kan kalde det buddhisme, og vi kan kalde det fanderens pumpestok. Ikke? Men et eller andet sted er det jo kort og lang og ført over. Er du i gang med et nyt projekt? Nej. Ikke på bogsiden. Ikke? Altså, der er lige en ting, jeg kan fortælle om bogen også, som jeg synes er lidt interessant. Og det var i min skriveproces, hvor jeg skrev den. På et tidspunkt, så tog jeg mig selv i, at jeg sad og glædede mig til, hvad der nu skete. Det var skidespændende. Problemet var, at jeg ikke havde skrevet det endnu. Altså, det er fuldstændig åndssvagt. Og da jeg så sådan stort set havde skrevet den færdig, altså, den har jo sådan, det har været sådan en over og over, ikke? Så har jeg skrevet lidt, når jeg lige har fået inspirationen, så har den ligget, den kunne godt have ligget i måned, eller halvt år, eller noget. Men så var der en dag, jeg sådan... Så synes jeg sådan set, at afslutningen, den havde været sådan lidt tjuske. Det skulle bare lige gøres færdigt. Ikke? Og så satte jeg mig til at læse efter, jamen det har nok været et halvt år, den havde ligget. Så satte jeg mig til at læse den igen. Ikke? Og det lyder fuldstændig ondt, som jeg havde faktisk grinet flere gange. Og måtte konstatere, at jeg synes sgu egentlig ikke, afslutningen, den var sådan noget venstrehåndsarbejde. Så det var lidt interessant. Det var ligesom, kan man sige, et puslespil. Altså i starten og i noget af tiden, jamen det kan jo godt være en proces, man sidder der, det er sgu lidt op ad bakke. Ikke? Men når man så kommer til slutningen, så er det jo piece of cake, fordi så har man jo bare de her 8 brikker tilbage, og dem kan man jo lige se, hvor de skal ligge hen umiddelbart. Ikke? Så det havde været nemt nok at skrive slutningen, men jeg tænkte, at når det var så nemt, så var det nok noget lort. Men det blev det sådan set, ikke? Så hvis du er tilfreds,
så er du tryg ved at gå ud og sælge den. Ja. Og jeg er da tryg ved stort set al den kritik, jeg kan få fra den. For ja, der er der nogen, der siger, ja, der er der for mange baneuger i. Jamen, det kan da godt være, der er det, men gå ned i en skolegård og hør på drenge, og hvordan de står og snakker, ikke? Jamen, så kommer der nok nogle gloser, der er endnu værre end dem, jeg kender. Ikke? Det er dem, der er betrygt. Ja. Så ligesom, og jamen, det er jo det ikke, altså, hvis man skal kommunikere med folk, jamen, så skal man møde dem der, hvor de er henne. Det hjælper jo ikke noget, at vi taler et andet sprog. Ja? Og så, det er jo... Og det, man kan sige, det er, at det er en super god bog, og det behøver altså ikke bare være en konfirmationsgave, fordi man kan blive inspireret, også selvom man ikke skal konfirmeres.